Vi starter, Torben. Vi starter alle sammen. Vi starter. Det er dejligt at høre. Hvem rammer græsslåmaskinen først? Vi er lige sigtet på den. 3. Det var nemlig lige til YouTube, det der. Oj! Oj, jeg kunne blive videre. Ja. Nej. Det var da ikke særlig... Det var næsen og cockpittet. Ja, jeg tror min ene vinge er klikket. Hvad skete der med min? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det var mit cockpit. Og mit canopy. Jeg lander lige. Det gode var der, det er filmet. Ja. Så skal det ned i SAT. Society of Demolished Air Pilot. Det startede og sluttede dårligt. Vi var lige ved at flyve i det andet til at starte med, vi sluttede også med at flyve i det andet. Det var skide godt. Jeg går ned og henter det hele. Jeg står rødt derude. Hvor det er næsten også. Ja, og begge to lander. Ja. Det er altså